Hvem rejser? Det er starten på min blog her. Lørdag den 15. august, dag 27. Ja, jeg vil jo kigge noget YouTube. Jeg vil spille lidt i dag. Ja, og råde lidt med det og sådan noget. Og lægge en video ud fra i går med Kato. Så I kan se den i dag, her i lørdag, men i morgen, nej, i dag, ja, jeg lægger en video ud fra i morgen, fra i går, fra i morgen, nej, ja, og så skal jeg muligvis hjem til min søster i dag, jeg ved det ikke endnu. Måske. Ja, det er planerne for i dag, tror jeg. Så må I have en rigtig god dag. Og den her video, den ser I jo i dag, søndag. Men jeg optager den lørdag. Yes, så fik vi det på plads. Ja. Snakkes I bare ved. Hej hej. Og hej, hej med jer. Yes. Nu vender vi bare lige på det her. Yes, og I har det godt, alle tre. Der er noget her. Du står ikke rigtig, kan jeg se. Det er larmen nok lidt. Men og det går godt med alle sammen. Vi sætter dig lige tilbage lidt. Sådan. Jeg har det fint. Linserne er pudset. Og så videre. Spøj til side. Ja. Vi ses. Hej hej. Jeg tager det jo nærmest ligesom et arbejde, jeg skal afsted, som alle andre skal. Jeg er væk i, tror jeg, 3 timer, jeg er væk fra jeg går ud af døren, til jeg kommer hjem igen. Det tager afgørende den der sådan, time at komme derned, og så er det en halv time dernede, og så en time hjem. Det er sådan, det står til, og jeg har alt i mine fødder. Det er ikke så nice. Jeg er tung i min krop. Jeg føler mig gammel i kroppen-agtig. Jeg ved ikke, om det er noget godt med de skide piller, jeg får. Men det er i hvert fald irriterende. Og fordi det måske er så varmt, som det er nu. Ja. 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 I er velkommen til at stille mig spørgsmål. Hvis der er noget, jeg vil vide. Og så videre. Ja, det var bare sådan lige for nu.
kan jeg sige godnat til jer senere. Yes, yes. Vi ses. Så vil jeg bare sige godnat til jer. Ja. Vi ses i morgen. I må sove rigtig, rigtig godt alle sammen. Klokken mange nu. Sorry. Jeg skal bare skal i sengen. Jeg var også faldet i søvn på sofaen. Så det var ikke så godt. Så nu vil jeg prøve at se, om jeg kan falde i søvn. Vi ses i morgen. Hej hej.